er død! Ej, mit aim, det er vanvittigt. Ej, det var sgu ikke lige før, der. Nej, det var det ikke, men det er det lige nu. Åh, der kommer en helikopter herovre. Ja, jeg kan se den. Jeg går op og tager ham den anden loot. Han havde godt nok dårligt loot. Der er fej hernede. Skal vi tage et launchpad? Nej, men vel. Var det dig lige et par måneder? Ja, sorry. Ej, Luca. Okay. Hey, vil du holde på fisk? Nej. Okay, så tager jeg dem. Ja, vi tager launch. Jeg skal lige have nogle skud for nogle våben eller noget. Okay. Nå, hvad? Jeg skal lige have nogle skud for nogle våben. Okay. Der er en guldhaj her. Kan du ned? Ej, der er bare blå. Ej, det er noget lort loot, der er den her. Så du bare lige alle skoene, eller hvad? Hey, der er jo kun noget sniper og walk, ikke? Ja, men jeg har ingen skud, Luca. Jeg har spurgt om det i lang tid. Okay, jeg giver dig dem ind i zonen. Der er en båd her. Vi går bare. Okay. Der er ikke noget derovre stadig. Ja. Der er lige godt blivet skudt der. Her. Hvor mange? Vel? Assault rifle og sniper. Hurtigt. Så. Skal vi gå på dem? Ja. Ah, der er ikke nogen mere. Men der har været nogen her. Jeg kan se, du har et kill, eller hvad? Ja, godt. Jeg skulle lige til at komme til at skyde. Jeg går ind i cirklen. Eller svømmer. Ej, jeg sidder ikke godt. Sådan. Hunting rifle i lilla, den ligner mega meget en sniper, synes jeg. Eller en shotgun. Nej. En gang der, hvor jeg spillede Quaid. Så Han 6 eller 5. Ja. Hvad? Okay.
ramt 47. Nice. Ja, det er bare kom ind. De gik jo den anden vej. Ja, vi skal jo vores vej alligevel. Hey, lad os ødelægge launchpadet. Sådan. Var der nogen mod sydvest? Ja. Der er en helikopter. Og jeg hader seriøst det. Det er kommet til Fortnite. De dør! Ja. Fik du dem begge? Ej, hvor er det heldigt. Så går du bare og looter bare. Ej, jeg looter sgu ikke det hele. Det lover jeg. Nej, lad lige være. Jeg har ingenting. Jeg looter ikke det hele. Så er alt det gode. Nej, jeg gør ikke. Det kan jeg da se. Du må få resten. Resten, tak for det. Det er nok ud. Bare. Det er min kælde, så er det sgu da mit ud. Jeg går ind i busken. Jeg tager ikke andres kældes løb, så... Han har da et lorte i mig med. Han ramte 100! Ham der. Kommer. 30. Hans teammate, han er ramt 100. Hej Adam. Åh, han er ikke i party med os. Nej! Det går til mig, når jeg står for en enkelt ved en. Det har sagt noget tusind gange. Hvor lille var han er ramt! Han er mega low! Mega low! Det har du bare sådan en god plads, ja, den tog sikkert også derovre. Nej, den fik jeg airdroppet. Nej. Men den ene, han er sindssygt low. Ej, jeg lægger. Er den derovre? Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Og jeg sidder bare og ser TikTok. Ej, har min mor slettet det? Hvad er du blik, man? Lige så kæft!
Ej, jeg skruer lige ned for det der. Det larmer helvede. Men Mads, vi var tæt på at vinde. Du er død. Jamen, vi kom jo på tredje pladsen. Nej, fjerde. Men jeg crackede den ene til 1 HP. Skiftede du lige pickaxe? Har du søs bu har du egentlig boogie down? Nej. Hvor skal vi lande nu? Lazy. Nej, så rammer jeg ikke på det sidste skud. Ej, jeg er lort, team. Mads, må jeg se dig, Edith? Der er ikke noget bygge nu. Men jeg har noget her. Her. Prøv at Edith, send en her. Ved du hvad? Der er nogen, der bliver med at skyde dig. Det er mega nemt at Edith på mus og tastatur, ikke? Og skubber. Oj, hvad? Han flyver ikke faktisk. Åh, det er en bok. Mads, hvor lander vi? Skal vi lande lazy? Jeg skal bare lande plads. Okay. Nogle gange så bliver jeg lidt forbi en pladsen, det er sweetie. Ja. Jeg lander det her hus. Ej, jeg står stokt. Okay, jeg lander det her hus. Okay, jeg har 56 HP, jeg er død. Hvis jeg ikke når at få den her SMG, så er jeg død. Okay, jeg er død. Åh, hvor er der mit hus, eller hvad? Det er på grund af, at der er nogen, der tog mit. Du skal være live, du skal ikke tage mit. Okay, jeg skrider. Yes, tag den næste. Jamen, så får jeg sgu ikke noget hus. Okay. Eller jo, det gør jeg faktisk. Hvis der ikke er nogen, der... Hvis der er nogen, der tør det, og så... Så er der jo bare taget kisten. Ja, jeg kom bare til det. Nej, jeg har ikke noget liv. En af mine venner, han er aimbot. Jamen, det er ikke alt det. Nå, men han er oplevet bandet. Men så startede han en ny account, og så blev han bandet på den. Okay.
Jamen, det er 22. Igen? Det er også bare min pels nu, eller hvad? Men jeg hjælper dig. 22 igen? Det hjælper ikke, det hjælper. Det kan ikke passe. Fordi jeg hjælper. Jeg er bare ikke hjælp. Eller så har jeg nok spurgt dig selv. Jamen, du spurgte mig ikke. Jeg hjælper dig. Nej, lige præcis. Det skal du ikke komme over. Eller så har jeg nok spurgt dig selv. Han er der nu. Hvis det er, du lader. En død. Nej, Mads. Det var ham, du gjorde. Det var ham, du gjorde lov. Han opgav sig. Han droppede bare alt sit loot. Ja. Du tager bare lootet. Hvad er det så meget? En nat. Nice. De kalder mig jo sniperkongen. Nej, det gør det ikke. Jamen, det var sgu da bare noget, jeg sagde. Ramte 25 ud. Nice. Død. Nice. Det er lidt kæft, at jeg lige her. Ej, det tager jeg lige. Hey, Mads, jeg har en gave til dig. Nej, det har vi ikke. Ikke lige edit. Hvad lige var? Jeg giver dig fuld liv. Ja, det var sød. En ox. Skal ikke dø? Nej, men det... Sådan her. Han er død. Er han med? Ja, det ved jeg. Okay. Nice. Må jeg gerne få en shotgun? Der er en, hvad hedder det, big shield til dig her. En big chest? Big shield? Hvor kunne en big chest da? Nå. Ej, jeg kan ikke komme op. Jeg står stort. Nå, det gør jeg ikke. Men det loot, han havde, må jeg gerne få det. Det der, det er mit loot, Mads. Ja, så kom. Gud, satan, er du fylder? Hvad? Du fylder. Ja, det gør jeg. Det er lidt meningen. Det gør man, når man er blevet stor. Okay, stormen kommer. Ja. Jeg tager kratte en mere. I skal fandme lære style. Det er lige så fedt som at drikke yoghurt. Der er nogen, der har taget min båd. Det er det larme af familie i rigen, når du gør det der. Ja, det skal nok gøre. Åh, fuck. De der mænd er ligesom mig. Helt den der band der. Og lige jeg smutter væk. Jamen, mit ene er skrald. Ja, der har været nogen her i hvert fald. Jeg er så død. Ikke for dem, der er der. Åh! Oh. Ej, det er ikke. Det er
Skal vi tage det launchpad ud? Nej, jeg glemte at tage det der big shield. Ej, det er virkelig træls. Okay. Er der nogen? Ja. Okay. Nej, nice. Må jeg gerne få grapplen, hvis vi dræber dem? Så må du få drømmen. Han har rundt og markerer sådan hele tiden. Det er brugende ham der, vi kan jo love, han er derovre. Nå, der er nogen af nordvest. Jeg kan ikke åbne det airdrop. Jeg tror, den er bugget. Du skal ikke gå og loot, men kom nu. Okay. Jeg troede, vi gik efter ham der love. Ham der er derovre. Hvad hedder han af loot? Over. Op bagfra! Hvad er det? Jeg er lige værd med at hoppe ind i min box, Lukas. Det skal du ikke lade være med. Jeg mener det. Jeg gider snart ikke mere efter. Søs, giv mig den der. Giv mig skøren. Det har jeg. Hvor er det? Den er der. Hvor er det? Hvor? Der. Hvor fuck er zipline den? Ja. Er der en helikopter derinde eller et eller andet? Ja. Nej, jeg prøver at kigge. Den er lige oppe. Ja. Den er dør ved. Nej. Vent nu, ja. Hvad laver du? Kom nu ned, kom nu ned! Kør, flyv. Jeg dør. Bare flyv lavere. Okay, det kan måske være nord. Ja, det når. Eller, nå. Det er jo noget lavere. Det er jo noget lavere. Er der nogen lige så vidt? Der er jo væk. Det er jo væk. Det er jo væk. Det er jo væk. Der er nogen lige derovre. Det er jo væk. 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 Det er j
Ja, çarş peşiş ha o. Alo. Çarş peşiş. Ha. Okay. Okay. Ben de cimak. Ja, ingen matches. Jeg kan knap nok bygge 90. Så, ja. Så tager det lidt. Det var dem der. Men det bygger jo meget alt ting, når de er langt væk. Nej. Det irriterer egentlig bare. Ja. Ja. Er der noget healing? Ja, der er noget bandage. Hvorfor? Tak. Har du sniperskud? Ikke endnu. Gå nu væk. Ja, så væk. Har du sniperskud? Ja. Nej. Jeg tager med et kæft. Ja, en af det nok. Ja, der er en i midten derinde. Ja. Jeg prøver at snakke. Ja, nice! Må jeg gerne få en skar? Hvis der er en skar. Han hed en skar. Ja, den er kun en skar. Jeg kan tage den lille af. Okay.
Okay, der er 4 tilbage. Lad os komme ind i cirklen. Har du base shield? Nej, desværre. Hvor er den gyldne shotgun? Der er gaver herinde. Wait, what? Jeg har fået en eller anden usynligt noget. Ej, what? The fuck? Det er sådan nogle ildting. Det laver ild. Det er usynligt, jeg kan ikke se dem. What? Ja. Åh, de er på mig. Der er 3 minisher. Der er en der, og så er der en derop. Kom, 62. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 5. Skal vi prøve igen? Eller? Jeg tager lige nyt. Nej, ikke det her grimmskin. Så. Så jeg lige skulle lidt noget, det er enormt højt. Jeg slukker bare. Og kan du lige lade være med at pille ved din mic? Jeg piller ikke med mic. Men jeg kan bare hele tiden høre sådan en. Jeg var ikke en. Nej, det var ikke dig. Det var bare lige en. Hvilken pickaxe har nu på? Den samme, okay. What is SMG skader mig lidt? Er du klar? Mm. Er du med på pleasant? Eller sådan et eller andet? Næsten lazy. Okay. Jeg tror ikke, vi overlever lige så meget, som vi gjorde. Eller vi... Og? Jamen, det er lidt tøjt. Hvor mange wins har du egentlig cirka? Det er jeg har sådan 87. Hvad er du? Fuck, der er sådan en våben her. Psych! Fuck it, du er med hende. Så starter jeg med at få min gun, og så... Ja, ikke lige nu. Ikke lige nu.
helvede, mand. Det er fucking lortfelt, der. Skynd hurtigt, han står og tjekker. Ja. Han står ved trappen og går ovenpå. Han kommer ned nu. Ja, lige herinde, lige derinde, lige derinde i hullet. Ej. Åh oh, nej. Kom igen. Ej, de kommer og slog dem, der trappen mig. Mens jeg har fundet ud af, at man skal holde den inden for edit på både det prøve, men man behøver ikke ved en anden sætning. Jeg forstår ingenting af det der. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg ved i hvert fald, jeg behøver ikke holde den anden. Jeg er træt. Jeg spørger min mor, om jeg må gå i seng klokken 6. Nej, det spørger jeg ikke om. Så er der kun 46 minutter. Så skal jeg i seng. Det vil jeg så ikke lige. Jeg spørger, om jeg må komme i seng klokken 10:30. Der er en retail. Okay. Skal vi lade med retails røv? Ja, hvad for noget? Det er retail. Ja, hva? Jamen, det siger mig og mine venner, på grund af, at vi synes, det ligner retails røv. Ja. Ved du overhovedet, hvad med retailen er? Der er sgu mange, der har været retail. Okay, jeg ved du ikke ved, hvem hun er. Altså hende der, for det der... Det er der, eller hvad? Nej. Morten Mønster, Rita. Ej. Jeg ser Morten Mønster der. Jeg skal nok klog lidt på YouTube. Ved du hvad? Der er en dreng, der spurgte en anden. Hvem er din dårligste YouTuber? Så sagde han, det er helt klart Morten Mønster. Fordi at han har bare den mindste røv. Okay. En ops. En død. Åh, han hedder den der lille machinegun. Der er blå hånding her. Lige drikket bæk, og så finder jeg mini. Ej, det er ærgerligt. Er det ikke det første win, vi har fået? Nej. Eller er det? Er det ikke det første win, vi har fået sammen?
Det ved jeg ikke, men der er lige nogen på mig for lille hold, så. Jeg er med et kæder big, big til dig. Luk den igen. Jeg har 3 medkits. Er der nogen minis? Nej, desværre. Ja. En nox. En du. Det er en bot. Der er mega mange bots med i det her game. Jeg har fået 4 kills, så du er alle sammen undtagen 2 bots. Jeg bliver nødt til at launche den til dig. Så ville jeg ikke kunne nå det. Jeg fandt lige min nis. Jamen, det behøver jeg ikke nu. Nej, men det er bare til at holde på. Ja, det er sådan. Kan vi egentlig godt komme hen til mig? Hvorfor? Jamen, sådan at hvis nu en af os dør, så er den anden jo hos en. Så kan man ikke mig. Okay. Der er jobsplads især. Og der er også big her. What? Jeg så et XP, men det var der. What? Jeg kunne høre et XP, men det var der. Jeg ønsker der var kommet arena duos igen. Skal vi mødes herovre? Jeg kan bare have en der ikke lukker. Jeg looter nemlig herovre lige nu. Fortryder du købte spadepickaxen? Nej. Synes du godt, den er mega fed? Den er fin. Det er en season 1 pickax. Ej, nu kommer mine forældre hjem. Bella, ti stille! Der er også pik her. Bella, ti nu stille!
sejler hen til dig. Eller svømmer. Ej, jeg står stok. Jeg har 6 minis og 3 medkits. Nej, der er de der agtige helsemænd. Jeg troede lige, det var en lame. Eller vent lige, er det? Nej, det er det ikke. Er det ham der? Ja. Han har ramt 23 blå. De er to, tror jeg. Ej, så lån til de. 24. 22. Igen. Hvad fuck sker han af hovedet? Okay, kom op. Okay. Jeg lader være med. Mads? Mads? Adam? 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 Ja? Skal vi spille? Ja. Hvad? Jeg er lige inde i game. Jeg gør det også lige om lidt. Jeg skal få min kat efter det her game, okay? Adam?
ist einfach nur kommen wie. Utsch. Utsch. Komm nur mal reden.